Det er den hårde. Den der? Ja. Hold det kæft. Den tror jeg ikke, vi får af i dag. Nej. Men den her, den får vi nok af. Det er gej løs. Hvad siger du til det? Ja, det er fint med gej løs. Lidt klistret. Jeg skulle lige præcis lige røre det. Det er lidt klistret. Det ser lidt ud som mudder, men det er sådan noget olie noget. Oliesmør. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Hold det kæft. Det er smøring. Det her? Det er smøring. Og vi har også fået kæden lidt af mig og min storebror. Det er bare min ven fra skolen. Vi er meget gode venner. Ja. Det er bare det. Det her vi har fået af. Ikke mens min storebror har været her. Den ligger der. Det er færdig. Ja, vi kalder. Og ej, bare ikke tro på mig. Det er ikke rigtigt. Men bare herovre, det er gasten. Sikkert. Ja. Kan du lige holde den? Og sædet har været lige der. Kom med. Det er ikke så godt. Bare tip den op. Bare tip den op. Det er fint. Kom med. Ja, jeg skal lige det.